Her på Metal, der arbejder vi med smedeopgaver, og vi får biler udefra ind, og vi vedligeholder skolens biler. Og så laver vi italiensk smedejern. Det er sådan en fætter som ham her. Og så laver vi forskellige skulpturer og alt muligt andet sjovt. Du skal vælge Metal, fordi der er et rigtig godt kammeratskab herude. Og lærerne de er rigtig søde, og de fungerer rigtig godt sammen med eleverne. Og du får lov til at lære nogle ting, som du ikke er vant til, og som du måske har lyst til at prøve. Og du får selv lov til at vælge mange af tingene, der skal laves. Her på Metal, der er arbejdsforholdene i orden. Du får sikkerhedstøj og sikkerhedssko. Så får du handsker, hvis du arbejder med varme ting eller giftige stoffer. Og du får masker, for ikke at indånde de forskellige ting. Og briller på, hvis du arbejder, når du svejser, og sådan for ikke at få gnisterne i øjnene. Så arbejdsforholdene de er i orden.